Den lille lort. Jeg slog døren op med sådan en kraft, at han faldt om på gulvet. I et spring var jeg hoppet over ham. Jeg ville bare væk. Jeg ville bare væk. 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 Men han var hurtigt på benene og satte efter mig, mens han stadig råbte. Luder! Din mor er en luder. Luder. Din mor er en luder.